Et velfærdssystem eller et system har et af de velfærdsmodeller, der findes i deres system, som for eksempel den liberale model. I Danmark bruger vi den universelle model, også kaldet den skandinaviske model. Her har alle borgere samme rettigheder og ikke kun én del af befolkningen, for eksempel de fattige. Modellen gælder for alle, uanset om de har en høj eller lav indtægt. Man får gratis læge, SU, børnecheck til børnefamilier, folkepension osv., og det er staten, der betaler det. Man får alle de her ting gratis, fordi at alle betaler skat til staten. Derfor er staten også en stor del af den universelle model. Den universelle model har alle i Skandinavien. Hvordan bidrager velfærdsydelser til samfundet? Velfærdsydelser gør, at man har et trygt land med fri adgang til ydelser, og man sikrer sig en god levetilstand. Hvis man ikke havde velfærdsydelser, ville de svage i samfundet ikke have råd til at gå til lægen f.eks., og dermed kunne risikere at blive syg. I Danmark har vi mere end 120 velfærdsydelser. De kan så deles op i sociale ydelser. Først er der serviceydelser med socialområder på børn og unge. Så er der socialydelser med socialområder på handicaphjælp. Så er der socialydelser med socialområdet ældre. Socialydelser med socialområdet udsatte. Serviceydelser med sundhedsområdet. Serviceydelser med undervisning. Tillægsydelser for sociale og tillægsydelser for sundhed.